Lord. Er du spændt? Ja, er det da klart. Det her, det er ikke en salgstal, hvor du skal sælge et byggeri. Det er Kurt. Bag facaden. Skal Kurt sælge sig selv? Han skal i hvert fald fortælle så meget, så du kan spille ham. Ja, det kan jeg jo gøre allerede nu. Det er en abbekat. Det er en abbekat. Ja, det er en abbekat. Det er en abbekat. Det er et første forsøg for Kurt Thorsen. Ja, det. Det kan blive bedre. Hvad drømmer I om, at den her film leder til? Jeg håber og tror på, at den her film kommer til at få mig til at forstå, hvem Kurt er. Men jeg ved det stadigvæk ikke. Efter 40 år. Alright. Og værsgo. Og jeg har aldrig prøvet at møde en person, som jeg så på et eller andet tidspunkt... Det er fordi, du skal spille mig. Ja, det er tanken, jo. Ja. Er du klar? Ja, jeg gør, som du gør. Sådan her. Ja. Så holder vi den her over. Man skal bare sidde der i kæften. Mm. Du ligner Clint Eastwood. Overhovedet ikke. Jeg føler mig, som om jeg har fået en pik i munden. Altså. Har du prøvet det? Nej, det er brug for, at det føles nogen af sådan her. Mm. Du ligner en, der har fået en pik i munden. Altså, der er noget... Der er noget hvad? Der er noget seksuelt over det, ikke? Ja, der. Hvis kvinderne ikke ryger det, og mændene, magtfulde forretningsfolk, sidder med hver sin kæmpe... Fat cat. ...i munden. Det må være et eller andet. Der må være en terapeut, psykolog, der kan forklare, hvad det drejer sig om. Sikkert. Hvad drejer det sig om? hvad drejer det sig om? Jeg er ikke terapeut, psykolog, så. Har du været til psykolog nogensinde? Nej, det har jeg ikke. Har du? Ja. Mm. Hvorfor? Det har jeg simpelthen ikke lyst til at fortælle dig. Det har du ikke lyst til at fortælle mig? Nej. Du har spurgt mig om alverdens ting, om mig og mit liv, og så spørger jeg dig om en lille bitte ting, så vil du ikke svare. Nej. Det er da ikke fair. Jeg har jo ikke for at tale om mig selv. Nå, jeg tror vi talte sammen. Det var en samtale. Ja, ja, det har vi jo slået meget for. Mm. Men det er jo ikke, filmen hedder jo ikke David. Filmen hedder jo Kurt. Mm.